folkens. I dag skal vi spille Bombline i Roblox, og Asger en streamer. Ja, hej. Godmorgen med jer. Den der stank virkelig fucking hårdt. Hvor kan folk henne? Ja, det vil jeg. Bombsite er herovre. Skal vi kalde hinanden efter vores rigtige navn, eller vores gammernavn? Det er ikke. Dræb ham. Jeg døde klokken. Nå, jeg Hvorfor stresses? Hvorfor stresses klokken hele tiden? God, du er god. Og jeg diffuser. Jeg var en af Jonas team. Ui. Den måde du bare spændede rundt på, mens du plantede folk. Jeg vil gerne danse. Hvordan danser man overhovedet? Det er ikke. Jeg har en RPG. Jeg har en RPG 7. Spes, og jeg har en RPG. Hvorfor er det? Jeg har kun et skud til den her. Man har et skud, og så kan man reload den. Jeg døde. Jeg tror, jeg dræbte ham. Jeg har ingen idé. Bare lige så jeg ved det, folkens, ikke også her. Bare lige alle på Sanders video. Ja, alle på klokkens video her. Alle på klokkens video. Du har lige revealet mit navn. Det var flot. Du redigerer det, kan du ikke? Hvis du har et program. Fuck det. Ja. Jeg kan bare godt redigere det. Jeg sådan klipper det første ud, men så gider jeg ikke. Ja, fint. Ja. Jeg skal lige holde øje med, hvor lang videoen bliver, fordi den må ikke blive længere end, ja. Det var ikke den, jeg recorder på. En hvad? Er det den, jeg recorder på? Nej. Er det så den? Hvem må den ikke? Hvem må den ikke blive længere end? Altså dig og dig. Den må ikke blive længere end 15 minutter, fordi så kan jeg ikke lægge den op på YouTube. Hvis du skal bare, hvad hedder det? Du skal bare sætte dit telefonnummer ind, så kan du uploade længere videoer. Ah. Hvorfor gider du ikke det? Ui, jeg dræbte lige en. Ui. Ui, ja. Rage quit med det er svært at lave gode videoer, når det kun kan være under 15. Derfor jeg har sat mit telefonnummer på, fordi så kan jeg faktisk lave video. Det er derfor jeg kan uploade mine streams. Ej, okay. Og hvis man er god til spillet. Det er stressende, når det er, men hvad hedder det? Ja, det fuser. Sådan det der irriterende, ikke også? Det er... jeg skal måske lige have lyd på mit game, så man kan høre noget. Nej, nu vil ja. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det? Altså. Hvad laver han? I don't know. Han gik direkte ind i ilden. Stalker! Det er jo det med... Sådan, jeg har allerede været live i længere tid, end du kan lægge videoer op i. Jeg havde live i 22 minutter. Jeg er lige foran dig klokken. Jeg døde! Ved jeg, hvor de er nu? Jeg ved, hvor fuck du døde. Where are they at? Oh, fuck. Han er lige der, Asger. Skyd ham. Where he at? Lige bag Where he at? Where is lige bag mig? Lige der ved siden af. No. Du kan ikke se lige der ved siden af mig, når jeg ikke kan se ham. Men han var jo ved siden af dig. Han var ved siden af mig om på den anden side af muren. Så fuck. Er der en ting, jeg lige er begyndt på, som tager fucking lang tid? Jeg skal se min stream. Jeg skal se alle mine Fortnite streams igennem, for at lave, hvad hedder det? Fortnite moments på min... Ja, Fortnite moments. Jeg troede han døde. Så jeg skal sådan sidde og se sådan 10 timers video igennem, bare for det her til at sidde rigtigt. Og det er så stressende, og det tager så lang tid. Du skal bare sådan i starten, eller sådan når du streamer, ikke? Sådan for eksempel nu, ikke? Så skal du finde sådan sjove clips, eller sådan, så skal du sådan optage, og så skal du sådan, ja,
vide, hvor langt igennem din optagelse det er. At Nej, hvis jeg optager samtidig med at streamer, så crasher min stream. Så skal have en bedre computer. ja, den er 5 år gammel. Perfekt spot her. Jeg er død. Har jeg overhovedet fået 1 kill? Jeg har fået 4 kills. Jeg er simpelthen den, der har fået flest kills. Det er fandme for dårligt. Jeg er også en af dem, der er død flest gange. Rush. Nu har jeg den værste. Jeg er den, der døde flest gange. Ja, det ved jeg godt, men jeg var en af dem, der døde flest gange sidste gang. Eller sidste spil. Jeg må nu få lov til at gå for fanden. Jeg skriver til min mor, hun ikke kan komme op med noget toast. Det er jo fucking streamer. Nej, for selvfølgelig fucking. Ja, han kan godt clutch ham her. Han skal kun dræbe 5. Ja, det kan han sagtens. Cinnamon og Manita. Cinnamon. Der er en. Der er en bag ham. Han er død. Okay, en lorteting, altså. Cinnamon og Manita. Jeg er så tæt på at sige N-ordet 24/7, men jeg gør det. Jeg har også lyst til at sige det. Jeg har lyst til at sige det, fordi jeg ikke må sige det. Ja. Sådan, når der er noget, du ikke må sige, så får man lyst til at sige det. Nej. Det her det går, Asger. Det tager alt min viljestyrke. The bomb has been planted at bomb site A. Defuse the bomb. Så når man er er du stadig i live? Nej, det er du ikke. Så når man bag dig. Our team has been eliminated. It's over. The mission has ended in a failure. Asger! Hej. Hej. Jeg har lidt argue med min mor. af skænderi. Hvorfor? Fordi at jeg spurgte hende, om hun ikke kunne komme op med 2 shows, fordi jeg sidder og streamer, så siger hun, jeg sidder og ser en film, så siger jeg sidder og streamer og spiller et online spil. Så har jeg skrevet, man kan ikke bare sætte spil på pause. Nå. Min Og jeg kan heller ikke sætte min stream på pause. Man kan heller ikke sætte en stream på pause. Man kan sagtens sætte en film på pause. Nu skal jeg lige tjekke, hvor lang min video er. Min video er 8 minutter, nej, faktisk 9 minutter. Fint, vi kan streame sådan cirka dobbelt så lang tid. Eller lidt mindre end dobbelt så lang tid. Stalker. Jeg er en stalker. Sygt. Ja, man. Jeg sniper derovre. Jeg skriver ligesom en mor, når det er, at hvad hedder det? Jeg lige dør, eller vi finder den her rundt, at hvad hedder det? Man kan ikke sætte en stream på pause, men man kan godt sætte en film på pause. Er vi rød eller blå? Fuck, vi er blå. Vi har en person tilbage, og vi det er mig. Det er dig mod 4. Og du er død. Ja. Gætter jeg på. Ren gæt. Yep. Yep. Mission time started. Plant the bomb at one of the bomb sites.
Jeg skriver det til min mor. Jeg er død. Sæt med argument, jeg er enig, Olle. Jeg er enig. Olle, kan du hoppe ind på Discorden og ind på min Discord-server og så treat ud af jer live? Vi har en, der hedder meddelelse, så du kan både sende det på meddelelser og på chatten. Og for at få flere folk herinde, fordi det vil jeg gerne. Tak. Ask, vi har vundet. Jeg fandt sådan den mest overpowered gun i spillet. Hvad sagde du? Jeg får stress med min mor lige. Chat, jeg er tilbage om lidt, okay? Og jeg har en stemme skar. Tilbage om lidt. Jeg skal lige gøre noget, chat. Man standing. You must complete the mission alone. Ja, folkens, jeg tænker, vi ender videoen her. Vi ses en anden gang. Hej hej.